Velkommen til vloggen. Vi skal tage ud til Nuvi i Nyborg. Jeg skynder mig af til stationen, fordi det småregner nemlig. Men velkommen til vloggen i dag. Nu skal vi til casting. Eller, det er nok ikke casting, vi skal tjekke på noget manus af og sådan noget. Mig og BJ. Nå, men følg med her, så ser I det jo selvfølgelig. Åh, det er koldt, mand. Min fucking hænder fryser til is, mand. Vi skal lige finde B-jøret, og så skal vi ned og finde buer, der holder og venter på os, så vi kan køre over til der, hvor vi skal lave det. Holde det, jeg ved ikke, hvad det hedder. Færdig herinde i dag. Jeg sidder lige og redigerer et video, jeg skal sende til Benjamin her senere, og så ja, så ved jeg egentlig ikke, hvad jeg skal have efter. Jo, så skal jeg hjem. Men jeg får lige lavet den video, og så får sendt den til ham. Ja, ja, vi skal lige prøve det her. Det er sådan nogle glasses. Hvad det hedder dem der? Vive. Vive. Prøv at sige Vive. Jeg skal lige prøve dem. Ja, og så skal jeg holde den, eller hvad? Ja, sådan der. Så prøver jeg lige at sætte den fast om. Åh, oh, nej. Nu kan jeg ikke se en rigtig verden mere. Nej. Så er den sådan okay der, eller hvad? Ja, det er fint. Nu får du lige lyd på her. Det er dejligt. Nu kan jeg tage det på patten, eller? Ja, det er dejligt. Ja. Au. Åh, oh. Oh, nej. Dejligt varmt, ja. Jeg tager lige en skraver. Jeg har lige spillet det der Hive der i alt for lang tid. Wow, det er sygt der. Jeg tror slet ikke. Jeg kan huske, jeg har prøvet den gamle Rift, den allerførste. Og der var skærmen virkelig dårlig i, men det her, det er jo sindssygt. Det er jo vildere, end jeg har bare set nogle videoer, hvor folk spiller det. Så tænker jeg bare, ja, så vildt er det jo heller ikke. Men når man prøver det selv, det er fandme fedt der. Det er fedt. Hvor meget kan vi sige om sådan Kaspers allerbedste kapper og arter? Hvor meget vi kan sige om det? Mm. Hvad tænker du? Bare sådan, fordi der er mange, der spørger, om det nogensinde bliver sådan noget. Det gør det. Mm. Så hører de det her. Det bliver sådan noget. Om det er i år eller om 5 år, det får vi at se. Helst i år. Helst i år. Men hvornår er datoen sat til? Det ved jeg ikke, men det ved jeg. Der er jo optagelser i marts og april. Der er optagelser i marts-april. Og det er vi sikre på? Det er derfor det, de er planlagt til. Hvorfor er det egentlig, I har et juletræ herinde nu? Det er fordi, vi stadig ikke har holdt julefrokost. Oh. Så det bliver her lige til, der er julefrokost. Som er i marts-april. Som er i marts-april. Og jeg gider ikke lige til at tage lampen op, men jeg er kommet hjem nu til min mor, jeg vil lige hoppe ind og få noget at spise. Og så ved jeg sgu ikke, om jeg skal se. Det er fandme længe siden, jeg har set en film. Det tænker jeg altid sådan, jeg skal til at se en film, jeg ser for lidt film. Og så får jeg mig aldrig, jeg får aldrig nogensinde gjort, så sidder jeg bare på YouTube i stedet for. Men lige tjek, hvad der sker på YouTube, og så ved jeg, så kan det være, jeg skal redigere. Men jeg vender tilbage lige om lidt, når jeg har fået fikset noget mad. Så har jeg fået noget at spise. Jeg har lige åbnet en bajer, bare lige for, jeg skulle ikke for hyggens skyld, og så er jeg ikke rigtig andet drik. Og så vil jeg sætte mig her på computer og hygge mig lidt, og så tror jeg lige, at jeg laver en backup. Hvad hedder det? Nå, jeg vil hoppe i sengen nu, og så vil jeg redigere i morgen. Tak fordi I så med. Vi ses i morgen. Ja. Hej hej.